Formålet med dette forsøg er at undersøge, om sukker kan neutralisere syreindholdet i en citron eller sodavand ved at bestemme syrekoncentrationen. Hypotese. Den eneste forskel på sukkers opbygning er enkelte atomer, eller måden atomerne er placeret. Her har vi et sukkermolekyle, og da sukkermolekylet er opbygget med OH-grupper, kan sukker opsøge hydroner og derved virke som en base. Derfor går jeg ud fra, at sukker kan neutralisere syreindholdet i en citron eller sodavand. Udførsel. 2 gram af citronsyre blandes med 100 ml vand, men for at få det til at smage mere som cola, så fortyndes det med faktor 5, da 10 ml flyttes over et 50 ml målefast og fyldes med vand op til 50 ml. Og det blev gjort, fordi det var meget surt før. Og derefter så har vi så, det gør vi med 2 glas, og i det ene glas, der putter vi så 5 gram af sukker, som blandes ned i vanilje. Det vil sige, at vi har et bæreglas kun med citronsyre og vand, og så med det andet med det samme, men bare med 5 gram af sukker også. For at finde ud af, hvad syrekoncentrationen var, så propper vi først phenolphthalein i væsken inden titreringen. Og det gør vi for at finde ud af ækvivalenspunktet. Og når vi har proppet det her i, så når der kommer nok af base som natriumoxid i, der bliver der farveskift, det vil sige væsken bliver lilla. Og vi titrerer nu med natriumoxid, som altså er en base, i vores 25 ml citronsyre. Og resultatet er, at der titreres 11,7 ml af natriumoxid uden sukker, bærglas uden sukker, og med sukker, der titreres der så 12 ml af natriumoxid ned i vores 25 ml citronsyre. Her har jeg et skema, hvor jeg vil forklare, hvordan jeg er kommet frem til koncentrationen af citronsyren, som jeg har i den her kolonne, hvor jeg har koncentrationen her. Og herover har jeg OH, som er det, vi beregner på. Og natriumoxid står der ikke, fordi det er irrelevant i vores udregninger. Og der skal lige meddeles, at det her er et skema for altså bærglas uden sukker, hvor vi skal regne koncentrationen af syreindholdet uden sukker. Og 11,7 ml volumen, det kendte vi, fordi det var det, vi titrerede. Og 0,100 molar, som er koncentrationen, det kendte vi også, fordi det stod på flasken. Og volumet af citronsyren, det havde vi også regnet os frem til, så det kendte vi også. Og for at finde stofmængden herover, så beregner vi med den her formel, hvor vi siger C gange V, som er altså koncentrationen gange volumen, som er lige med stofmængden, hvor vi så siger 0,100 mol per liter gange 11,7 millimol, som er her, og det giver så 1,1700 millimol. Derefter kunne jeg så finde stofmængden her for citronsyren ved at dele stofmængden for OH med 3, da jeg ved ud fra reaktionsskemaet, at forholdet er 1 til 3. Derfor deler jeg med 3, og det giver så 0,939 millimol, som jeg har skrevet her, som er stofmængden for citronsyre. Og til sidst så kunne jeg så regne mig frem til koncentrationen for citronsyren, og ved at bruge formlen N delt med V, som er stofmængden delt med volumen, er lige med koncentrationen. Det vil sige, at jeg sagde 0,39 millimol, som jeg har der, delt med 25 ml. Og det giver så 0,0156 mol per liter, som jeg har skrevet der, som er koncentrationen for citronsyren uden sukker. Præcis de samme udregninger bliver lavet for koncentrationen for citronsyre med sukker, og disse to koncentrationer kan nu sammenlignes, og det ses, at de næsten er det samme, som vi ser her. Da de er så tæt på at være ens, skyldes afvigelsen af fejlkilderne, som f.eks. de aflæste decimaltal på pipetten og bægerglassene. Som vi kan se, så er det kun 4 decimaltal her, som er forskel. Og det vil så sige, at sukker kan ikke neutralisere syreindholdet.